Hej og velkommen til dagens episode. Nina og jeg, vi har vores nærmest sidste dag sammen, inden at jeg tager til New York i 10 dage. Så hvad skal vi nu, Nina? Vi skal ned og have brunch med byen. Ready? Ja, jeg havde bare den her, de hænger nede ved kæden. Jeg er lige kommet tilbage fra brunch sammen med Nina, og nu skal jeg i gang med dagens arbejde. Jeg har en lang dag foran mig, fordi at i morgen tager Esben og jeg til New York City. Så jeg har en hel masse ting, jeg skal nå i dag. En masse ting, der skal gøres færdig og sendes afsted. Så når vi kommer til New York, så kan vi bare udelukkende koncentrere os om at have a hell of a time og lave en masse bills derover. Nu skal jeg i gang med dagens liste her i bogen. Og den er lang. Ha' en awesome dag. Jeg sidder bare og crusher det her foran computeren. Og skal egentlig bare det resten af dagen. Hele dagen er gået. Jeg er næsten færdig med den her Wowcast-film. Oh my god! Jeg har bare crushed det så meget i dag. Men jeg bliver nødt til at nå det sidste i lufthavnen i morgen. Inden vi tager til USA. Eller på flyveren på vej til New York. Men nu må jeg heller lige få pakket, fordi jeg skal jo have podcast-udstyr med til New York City. Så det må jeg heller lige få pakket. Vi ses om 10 dage. Mit elskede studie. Jeg er næsten lige kommet tilbage til lejligheden, efter at have været nede og bare og crushet nede i studiet. Og nu er jeg ved at pakke til i morgen, hvor Esben og jeg skal til New York. Så de vigtigste ting, jeg skal have med, det er podcastudstyr. Så drone. Og ja, dronen den virker stadigvæk, selvom at jeg styrte den over på Ærø. Oh my god! Fuck mig! Jeg håber ikke, den er gået i stykker. Og så prøv lige at tjekke, hvad for noget kameraudstyr, jeg skal have med. Den her gang. Der laver jeg ikke den samme fejl, som da jeg skulle til Nepal, hvor min håndbagage, den var 5 kilo for tung. Den måtte veje 10 kilo, og den vejede 15,5 kilo. Nu vejede næsten så meget som min håndbagage. Så den her gang, der har jeg tænkt mig om, stadigvæk samme taske. Men, jeg har pakket lidt mere effektivt den her gang. Der er laptop her, as the usual, godt beskyttet. Headset. Mega vigtigt. Mus. Harddiske. Jeg skal lave noget bills, mens jeg er i New York. Så det har jeg her på. 5D 2470 objektiv. 50 mm. Yndlingsobjektivet. Min 2470, den er næsten ved at være pensioneret, så hvis du vil købe sådan en, let me know. Mikrofon. Podcast-mikrofoner, 2 styks, og shotgun-mikrofon, oplader, zoom til at optage podcast. Jeg elsker den her. En lavalier-mikrofon, sådan en, der skal sidde her på. Mega high quality, sådan en Sennheiser-ting. Og det er egentlig det, den her gang. Kun 2 objektiver, 5D, og så lydoptagelsesudstyr. Så jeg har virkelig tænkt mig om i forhold til sidste gang, hvor jeg måtte sidde i lufthavnen og pakke om. Og da vi kom frem til Nepal, der var min skærm smadret, så jeg måtte købe en ny. Da jeg var i USA sidste gang, der skulle jeg jo have min drone med, da vi var over at filme den første del af dokumentarserien om Daniel Tatovøren. Og da jeg skulle have dronen med, der havde jeg ikke nogen taske, og jeg havde ikke noget til at beskytte den. Og så sagde Nina,
altså noget helt vildt genialt. Hvis jeg skulle have dronen med, så det eneste, som er skrøbeligt på den her drone, det er den her gimbal, hvor 4K-kameraet det sidder på. Hvad med, at man tager Tupperware og sætter rundt om det her, og så taper det? Det er jo fuldstændig beskyttet herinde i. Den går slet ikke imod Tupperware'en. Så det er bare et lille pro-tip til jer, der gerne vil spare nogle penge på at købe en dyr dronekuffert. Så kan man gøre sådan her. Hvad er det her for noget bullshit? Når tape gør sådan her, hvad er det her for noget pis? Hvad er det her? Hvorfor gør tape det her? This could be the start of something new. Maybe I could brighten up your days, filled with skies so blue. And on cold nights, I'll make the soul shine bright through your body with the brand new feeling. So hold tight. And honestly, I thought that I was passing through. That night that I met you at the party, got your math, didn't regard it as something that I tried to pursue. But life is funny that way. I guess it's good times for a change.